Jeg sidder her med Asterix, schæferhund, 3 år gammel. Vi er 14 dage inden, 15-16 dage inden i et 28-dages forløb, hvor det er, at vi træner. Nu har vi trænet nogle af de her 6 basale øvelser, som vi evig altid laver, og i dag skal han møde 2 små hunde, hvilket er en udfordring. I har måske set dem før, hånden jeg smiler. Og på et eller andet go, så er der en kameramand, der rent faktisk også her bagved kameraet, som er ved at filme også, at han har lovet, at han godt lige vil gå op og lukke de her 2 løver fri, som så kommer herned i fuld filspring. Så det gør vi her, og det er jo så Thomas fra videokursus.com, der gør det. Og det er jo fint, tak for det. Men han skal jo så møde de her, altså ikke Thomas, men Asterix, skal så møde de her 2 hunde her, som egentlig er løs. Og tit så spørger I mig, hvad er det, jeg gør? Hvad skal jeg gøre for min hund, den laver udfald mod andre hunde? Hvad er det lige at gøre? Prøv at træne de 6 basale øvelser. Det er det, jeg gør. Og det er det, der kommer til at virke. Nu får I lov at se, hvordan det kommer til at virke, når nu at Thomas lige om lidt går op og henter det her 2 hunde, Honey og Smiler. Og så ser vi, hvordan Asterix reagerer på det. Fordi nu har vi jo fået en kommunikationsmiddel, ham og jeg, vi kan tale sammen. Det kan I jo også med jeres hund. Men hvis nu træner de her ting, så kommer I altså også derhen. Så Thomas, gider du at gå op og lukke Honey og Smiler ud? Og det her, det handler jo om, at, det er, at han kan godt se, Asterix kan herfra godt se op på, hvad Thomas han laver. Han ved jo ikke, at der kommer 2 hunde ud, men det gør han. Han slapper jo helt af nu. Det gør han jo med garanti ikke lige om lidt. Ups, det er simpelthen nu det. Jeg så han lige halen på den ene af dem. Kan jeg røbe over for jer. Det jeg gør, det er, at jeg slapper fuldstændig af. Jeg gør fuldstændig det samme. Jeg er her bare. Kan I se det? Det ender også med, at jeg rejser mig op. Ikke fordi jeg gør noget ud af det, men fordi han bliver sådan, hvad sker der lige? Jeg kommunikerer lige med mine hunde, hvis I kigger hen på dem nu her. I kan godt se, hvad han gør. Han er jo bare stille og rolig. Der fortæller jeg dem lige, hey, lige afstand. Hold lige afstand. Bliv lige der. Du ved, tager mig i hvert fald, ikke? Nu går de så hen til det andet kamera. Det må de gerne. Kan I se, nu rejser han sig op. Kan I se det? Men jeg gør ikke noget ved det. Jeg er her bare lige. Jeg holder ham bare lige. Stille og roligt. Ikke noget med noget stort. Han piver. Og hvis I kigger hen på den lille hvide, der ligger herhen, det er Smiller. Hun er der bare. Så siger han, ah, der er også hende herovre bagved. Kigger han på, ikke? Det jeg gør nu, det er, at jeg holder ikke stramt. Jeg holder ham bare. Og det er det, der er væsentligt og vigtigt. Jeg har en 2 meter snor på. Det er en helt almindelig snor. Det er træktov til en hest. Men jeg står her egentlig bare lige og gør, og jeg er her egentlig bare her. Han kan ikke komme derhen. Det er jo fordi, jeg kan godt se og måle den afstand om, hvad må hun. Det jeg gør, det er, at jeg giver ham plads nu. Normalt så vil han sige, du skal dø, jeg skal nok hjælpe dig, vil han sige til dem. Men prøv lige at se ham, og prøv at kigge på, hvad det er, han gør. Nu går han hen til kameraet. Ikke? Jeg er her bare. Nu vil jeg træde på snoren, så ser han, han gør det rigtigt, jeg kommer herhen. Fint. Vi går. Det er jo ikke, fordi jeg skal stikke af fra dem. Det er bare for, at jeg går væk. Altså, han skal vælge at gå med mig, når jeg gør det her. Giver ham snor og går væk fra ham. Så står jeg her, og egentlig bare er. Og Honey er 2 meter væk fra ham, og hun er 3,5 meter den anden hund. Ikke? Så den på 2 meter, den er jo tæt på. Halen er jo egentlig afslappet. Den er nede under ryggen. Han er egentlig bare, de er måske også meget søde. Kan I se, der kan han egentlig op? Altså, der var han der. Godt, skat. Altså, han går væk. Ligesom man siger, det, jeg skal ikke æde dem, jeg skal ikke. Nej. Og det er det, de her 6 øvelser, de har været med til at gøre. Nu tager jeg, kan I se her, nu tager jeg min tommelfinger i lommen. Det er simpelthen for, at jeg binder ham til mig. Som om det var en lygtepæl, ikke? Så bare siger, det er det. Fordi ellers så vil min hånd stå og gøre sådan her hele tiden. Og så vil der komme løsnor og træksnor og løsnor og træksnor. Så det gør jeg ikke. Og jeg vil gerne have ham til at arbejde selv. Jeg vil gerne have ham til, at jeg vil faktisk gerne, jeg vil ikke æde dem, jeg vil faktisk gerne hen og sige hej til dem. Men det får du heller ikke lov til. Jeg skal lige tage det stille og roligt. Så laver han den der. Fint. Så se, hvad jeg gør med snoren nu her. Så gør jeg sådan her. Altså, jeg trækker ikke i snoren. Jeg gør sådan der. Kommer hen til ham, og nu holder jeg ham kortere. Kan I se det? I snoren. Så kan jeg tage den anden snor væk. Sådan der. Så bliver jeg lige der. Det her, det er et valg, han har truffet. Jeg har ikke sagt til ham, hvad han skulle gøre. Jeg har ikke sagt, bliv. Det bliver svære for ham, når I kommer tættere på. Det er jo for, lige snart der kommer bevægelse, så, hvad så? Okay, nu gør han fuldstændig, som inden de kom ind. Kan I se det?
Hvis I spoler tilbage i videoen og kigger, så lå han egentlig bare slappet af. Nu belønner jeg ham på ikke med en godbid. Det vil sige, at jeg anerkender det, han gør. Og det gør jeg ved at gøre sådan her. Jeg anerkender hans adfærd. Jeg anerkender hans valg. Jeg anerkender, at det er rigtig godt. Men jeg siger ikke en hel masse og alt muligt andet med en eller anden total lys stemme. Det kan jeg jo heller ikke. Men hvis nu kunne, så gjorde det heller ikke. Jeg anerkender ikke, at han piver. Jeg anerkender, at han havde hovedet dernede. Piv gider vi jo ikke. Prøv at høre, rigtig, rigtig mange hyrdehunde. De har jo det her piv, ikke? Det han ser. Prøv at vise, hvad han ser. Så kan I se kameraet. Det er, at man har flyttet sig hen fra stativet af, gået derhen. Thomas fra videokursus.com står nu henne sammen med Honey. Hun siger, nå, har vi frokostpause, så er jeg lige sammen med ham, hvis vi ikke skal arbejde. Og så er der en tro væbner herovre bagved, hvis I lige kigger. Og smiler stadigvæk. Hvad er det, hun laver? Hun har ikke fået besked på andet end det der. Så gør jeg det. Men jeg kan jo lige gøre noget, hvis kameraet filmer hende bagfra. Og så hen mod mig også. Fordi så kan man se, hvad der sker i hele billedet. Smiler. Ja, så kig på ham der. Så bærer jeg hende om. Ikke længere end det der. Lige der. Sådan. Ikke længere end det. Hvorfor? Jeg giver ham nu en godbid. Og det gør jeg for at måle, hvor stresset han er. Hvis han tager godbiden, så er han ikke stresset nok. Altså, så er han ikke negativt stresset. Hvis han ikke havde taget godbiden, så havde jeg bedt de der to om at gå længere tilbage. Fordi jeg kan. Og det er sådan, I andre også kan træne det selv. Forestil jer bare de der to små hvide der. Det er to venner, I har, som har hunden snor, som så kan, så går vi lidt tilbage, så går vi lidt frem, så træner vi det her. Fordi jeres hunde, måske de her to hunde, ikke er så godt trænet i det her system. Husk lige på, det der, det er noget, de gør tit og hver dag. Og I kan godt se, nu vil han, fordi vi er på 1,30 m, så vil han gerne frem, fordi en hunds afstand, den er 1,5 m. Alle hunde ved, og det er bygget ind i dem, på 1,5 m. Nu skal jeg lige hjælpe ham, inden jeg siger det der. Sæt. Altså, jeg hjælper ham lige ved at sige, at han skal sætte sig ned, ikke? Sæt og bliv. Sådan, ikke? Bare for, at han ligesom kommer tilbage. Jeg skulle fortælle ham, 2 og 2 er stadigvæk 4, skal jeg. Sådan. Så hjælper ham lige på plads. Bliv. Det var godt, skal jeg. Sådan der, ikke? Hunde er indbygget med, at de har en afstand, der hedder 1,5 m. På 1,5 m kan jeg nå at stikke af. Altså, hvis de to ved godt, at de kan nå at stikke af på 1,5 m. Kommer man tættere end 1,5 m, så kan man blive fanget. Og det ved hun. Det ligger bare dybt i dem. De kan godt, de har altså øjne i hovedet og kan godt måle. Så det er det, der sker. Så prøv at høre. Ved at lave de her 6 øvelser, ved at gøre de her ting, så kan vi få det her, hvordan skal jeg møde en anden hund? Nej, du skal jo ikke gå ud på Amagerbrogade, ned i Køge Havn, eller på havnen i Aarhus, og sige, ved du hvad, nu har jeg trænet de 6 øvelser i 14 dage, så fungerer det. Nej, du skal træne det ind i hunden, at det er sådan her, det er. Hvor er det lige, jeg starter? Jeg starter jo ikke med fuld 4-spring, hvad? Jeg starter med 2 hunde, der siger, okay, de kommer ud, og så beder jeg dem om, nu skal I lige være stille. Fordi vi starter fra 0. Og så kører vi det lige så stille og roligt op. For nu skal I se, hvad der sker, når jeg eksempelvis tager en lille smule godbidder her. Jeg ved ikke, om man kan se hele billedet, hvor man ser os alle 4 på en gang. Det kunne være lidt fedt, inden jeg gør det her. Fordi I skal se hans reaktion. For nu beder jeg de to om at sætte i lidt action og gå ud og finde de her godbidder. Og så kig på, hvad det er, han gør. Og hvis han trækker frem, så fortæller jeg ham igen 2 og 2 og stadig 4, skat. Du skal bare sætte dig eller lægge dig og bare være der. Vis mig noget. Smil og blive. Sådan. Så er det det, jeg gør. Men jeg forventer, sådan siger han, det kan jeg godt få, sådan det er. Men jeg forventer rent faktisk, at han bare kigger og scanner det og ser, hvad det er. Honey, smiler, søger. Han bliver attention. Jeg har nu mulighed for at sige, ja, bare fordi de søger, skat. Prøv at se. Din, den er lige her. Du kan også få en, kan du sagtens. Og de to er i bevægelse. Og det, jeg gerne vil, det er, at de er i bevægelse. Så derfor smider jeg nogle godbidder ud, sådan bare spredt, sådan, så de er i bevægelse. Det vil sige, at vi er gået fra, at hunden står stille, til at nu bevæger den sig. Og det kigger han på. Og jeg skal ikke holde ham væk fra det. Han skal jo lære det. Han skal jo se. Nå, men det er faktisk meget fedt. Ham der tosseonkel Henrik der, han giver også en godbid for det billede der. Og det er at male nogle nye billeder for jeres hunde. Og den anerkendelse, den skal vi have. Og så skal vi stoppe, mens legen er god. Prøv at høre, I skal stoppe, mens legen er god. Og ikke når det begynder at gå galt,
og se, hvor langt de kan komme. Nu kommer de tættere på, så beder jeg dem om at gå derud igen og tage det, ikke? Med nogle godbidder. Det er simpelthen for, at han ikke laver fejlen. For det handler om ikke at lave fejlen. Og fejlen er at komme for tæt på. Lad ham nu bare se det, at de er der. Det er der, vi starter. Så går vi hjem igen. Det gør jeg også med ham. Så prøv at, det hele har jo handlet om, at vi har egentlig bare været derude og herhenne. Herhenne, fordi der er en valg. Det er fint. Det er også det er varmt. Han ligger på det her. Det er dejligt. Smilla kommer tæt på igen. Jeg er stadig med dig, du. Og det er simpelthen på, og jeg gør det kun for at sikre mig, at det er, at han ikke laver fejl. For at han ikke skal, om så kan jeg lige løbe frem. Nej, det skal du ikke skal. Bare tage det stille og roligt. Sådan der. Så prøver jeg, det kan I træne selv. Det er rigtig hyggeligt, og jeg vil træne videre med ham. Og det, jeg skal træne videre med, det er, at vi er i bevægelse af det her. Det skal I også nok få lov at se, ikke? Men I kan altså se, ikke lige ham her inde i vores academy, men I kan se med alle mulige andre hunde, også schæferhunde, små hunde, store hunde, mellemhunde. Rene racer og krydset over hækken. Alle hunde. I ser, hvordan der er trænerne. Helt i bunden. Hvordan gør man? Så det er det. Så godt smiller. Smiller. Honey. Der, sådan der. Bliv. Honey smiller. Aske. Sådan der, Aske. Det var godt nok. Så I kan altså selv se det inde i vores online hundetræning. Inde i Akademiet. Hvordan er det, at jeg træner? Ikke lige Aske, men alle mulige andre hunde, ikke? Til det her. Så har du den samme udfordring, eller en anden, gå ind og få det trænet. Så nu vil jeg lige vente med at slutte videoen af. Jeg ville have sluttet videoen af nu, men når han laver det der, så vil jeg godt lige vise jer, at der, så siger, nu går han frem, og jeg holder. Jeg hiver mig ikke tilbage. Jeg holder, og smiler siger også, nå okay, så sætter jeg mig lige hen. Fordi det var kun ikke tål, det var for tæt på. Så laver jeg afstand, og prøv at se, hun gør det igen. Så mere afstand, fordi jeg ikke gør noget ved ham. Men jeg skal ikke hive ham væk. Jeg holder ham bare. Altså fuldstændig ligesom til en lygtepæl. Altså ligesom da jeg havde hånden nede i den her. Ikke? Nu hjælper jeg ham så ved at gøre sådan her. Skal I bare se, trykket bliver ikke anderledes. Altså han kommer ikke væk. Altså jeg hiver ham ikke væk. Jeg vil gerne have, at han træffer valget. Tørstig er vi, og det er okay. Og lurer mig lige om lidt. Nu slutter vi videoen nu, men så går han hen, og så lægger han sig herhen. Nu vil han hen til kameraet, det skal lige være stille og roligt. Men nu sætter jeg mig herhen, hvor jeg er. Og så lurer mig, om han ikke, når han er færdig med at slå på den der gin og tonic i sig, at han så ikke kommer herhen til mig. Ikke? Lad os se en gang. Så god træning til jer andre derude. Så vil jeg lige give ham et hvil, og så vil jeg træne videre om 1,5-2 timer med ham. Så vi ses.